Hallo. Det her det er Slender. Og det er Daniel, der spiller. Første gang. Og der løber man. Swift. Er det ikke det, hedder? Jo, det er det. Oh! Hvad var det? Han er nok lige bag mig nu, mand. Men så kig. Okay, løb. Løb. Godt. Var lidt væk. Sådan der. Jeg tør simpelthen ikke kigge bagud. Godt. Der er ikke noget her. Hvad er der? Der var en plakat. Jeg tror man skal samle 8. Hvis nok. Ja, rigtigt. Åh nej, nu begynder mit hjerte at hamre. Ellers så er det for at jeg er træt. Det er jo også midt om natten, kan I se. Er han? Hanne! Her har jeg været før. Jeg tror jeg går i ring. Nu må bare ikke være der. Jeg kan godt sige, når jeg ser Slender, så får jeg det vildeste chok. Chok virkelig bare som i, jeg har vundet kagekonkurrencen. Nej, han skal ikke være ved siden. Han skal ikke være der. Man, jeg er gåsehud. Han er lige der. Han er lige derovre. Han er lige derovre. Løb. Find nu de plakater, man. Så lige pludselig kommer han der bare. Det der er så forfærdeligt. Det. Nå. Det er en ledning. Nej, ikke i siden. Hold da fast. Han må ikke være der. Find plakater. Find dem. Han var dernede, tror jeg. Han ikke. Jo, han var. Løb. Jeg bliver også helt træt. Nej. Han var dernede. Det var dejligt. Nej. Løb derind. Ja, godt. Ja, nå. Der var et papir. Jeg synes nok, jeg så et eller andet.
Men det er for at Slender, han har også et hvidt hoved. Så ved man aldrig rigtigt, hvad det er. Mand. Andet papir. Nu er han tæt på. Hvad vej skal jeg løbe? Ærle perle pif. Nej, den blev givet. Jeg var derinde. Ikke der. Han må ikke være der. Den bag mig. Nej, nu begynder det at larme. Skidt. Rigtig skidt. Løb. Løb så. Kom så. Run, Forrest, run. Dang. Kom nu. Kom nu. 6,5 minutter af min rekord, så nu. Nu må jeg bare ikke dø. Ja! Jeg klarede det. Jeg trækker den længere ud. Den plakat. Tag den. Nej.